Gutterne de kommer over. Jeg ligger lige og sover. Gutterne de kommer over. Lige om lidt, klokken er 9:15. Jeg ligger lige og sover. Men nu skal jeg op, og det skal jeg, fordi der skal drikkes bajer, og vi skal fyre den af. Vi skal være stive, så vi sejler, for den skal have alt, hvad den kan tage. Vi skal se på damer, se på damer, ud og se på damer, se på damer. Vi skal se på damer, se på damer, ud og se på damer, se på damer. Vi skal se på damer, se på damer, ud og se på damer, se på damer. Vi skal se på damer, se på damer, ud og se på damer, se på damer. Kevin har købt Jægermeister. Vi hælder det ned, selvom det smager af helvede til. Vi kaster op, som vi plejer, men vi er lige glade. Vi bliver ved og ved, for der skal drikkes bajer. Vi giver den alt, hvad den kan tage. Vi skal være stive, så vi sejler. Vi tager en vogn ned i byen, og så fyrer vi den af. Vi skal se på damer, se på damer, ud og se på damer, se på damer. Vi skal se på damer, se på damer, ud og se på damer, se på damer. Vi skal se på damer, se på damer, ud og se på damer, se på damer. Vi skal se på damer, se på damer, ud og se på damer, se på damer. Vi skal se på damer, se på damer. Ud og se på damer.